Anne. Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg er sådan glæder mig til at komme og fejre dig i dag. Så nu skal der bare hygges. Hej. Hej moster, jeg vil bare lige fortælle, hvor meget jeg sætter pris på den tid, vi bruger sammen, og hvor meget jeg elsker dig, og jeg værdsætter enormt meget den tid, som vi bruger sammen. Alle de hyggelige stunder, vi har haft og har, dem sætter jeg enormt meget pris på. Jeg elsker dig virkelig højt. Hej mor. Tillykke med fødselsdagen. Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig rigtig højt. Og... Hej moster, du er den bedste moster i verden. Jeg elsker, når vi holder nytårsaften sammen, og når vi er på ture sammen. Du byder alle velkommen. Du er kærlig og sød. Elsker dig. Hej moster. Tak for alt du gør for os og for mig. Du arbejder med børn, og det kan man godt mærke. For der er altid plads til mig. Du lader os fyre konfetti af, selvom du bruger flere timer på at rydde op. Tak til vores bedste moster. Hej søs. Du er kærlig, du er sød, du er smuk, du er omsorgsfuld, betænksom, du er hjælpsom og opmærksom. Du ser det smukke i mennesker, indeni som udenpå. Du ser mig, du føler mig. Jeg elsker dig. Hej storesøs. Tillykke med fødselsdagen, og du ved, din lille søster, hun elsker lige at skal filme sig selv. Så du kan se, hvor meget jeg elsker dig, når jeg sender den her. Jeg håber, du får den fedeste aften sammen med alle dem, du holder af. Og så skal du huske, at man skal tage 1 shot per år, man fylder. Så det bliver rigtig fedt, når vi når til shot 49. 50. Og så vil jeg bare sige tak for dig, og tak for din evige kærlighed og din støtte og opbakning, uanset hvilket valg jeg har truffet her i livet. Så har du aldrig dunket mig i hovedet, og du har altid trøstet mig, når jeg har taget de forkerte, og dem har der været nogle stykker af. Og jeg vil altid passe lige så meget på dig, som du har passet på mig. Og jeg elsker dig bare overalt på jorden, helt til universet. Love you. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Nu må du få en god dag. Hilsen mor. Hej Anne. Ja, tillykke har vi jo sagt til dig. Men vi håber, at du får en rigtig god fremtid. Og du får en rigtig god og hyggelig aften sammen med alle dine venner og alle ungerne. Hej min pige. Rigtig hjertelig tillykke endnu en gang med dine 50 års fødselsdag. Nu er du et sted i livet, hvor du har det godt. Du er blevet mormor, og du bliver måske også farmor. Men jeg husker stadigvæk en af de bedste ting. Det var, at jeg passede dig, da du var 7 dage gammel. Jeg har nok passet dig hele dagen, for far og mor skulle til bryllup hos Grete og Jørgen. Og det var også sikkert godt fint, men om natten, da du skulle sove, så satte jeg dig altså simpelthen på sofabordet, og jeg lagde mig ved siden af dig på sofaen, og jeg tror, jeg kiggede til dig 20 gange i løbet af natten, så jeg fik ikke sove. Det er i hvert fald det med en. Jeg har mange minder, men vi skal jo heller ikke blive ved. Men jeg vil ønske dig alt godt, og så må du have en rigtig god fest, og en hilsen til alle dine venner. Hej mormor. Hej. Hej mor. Mor. Hej mormor. Mor. Vi vil bare sige, at tillykke med fødselsdagen. Og vi håber, at du har en mega god dag, og jeg er glad for at komme og fejre dig i dag, hvor du ser den. Vi elsker dig mega højt, og du er bare verdens bedste mor og mormor. Og kæmpe stort tillykke med fødselsdagen, Anne. Tusind tak for rigtig mange ture til fester, vi næsten kan huske, og blive hentet til fester, som vi næsten kan huske, og 10.000 toast, en masse efterårsferier, hvor vi har været heldige nok til at få lov til at låne Mosjøvej 3. Musikbyen 3, Selina, det cutter du. Musikbyen 3. Og tusind tak for Selina, og tusind tak for at sørge for, at vi fik set hinanden, selv da vi var spredt ud på Lille Sjælland. Bare tusind tak for dig, Anne. Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, du gamle!
Velkommen i de voksnes rækker. Vi håber, du får en rigtig god dag, Anne. Tillykke! Tillykke, Anne. Med de 50 år. Her fra Ballerup. Vi har glædet os rigtig meget til at komme og fejre dig i dag. Det har vi. Og ja, selvom vi ikke ses så tit, Anne, så har du jo en kæmpe plads i vores hjerte. Så vi håber bare, at du får en rigtig dejlig aften. Tillykke! Tillykke! Halløj smukke. En lille hyggelig fødselsdagshilsen her fra mig og Misse. Ebjervej 53, Nykøbing. Ikke Stege, men Stævns, Møn eller et sted ude i verden. Vi er her, hvor vi altid er. Kæmpe stor tillykke med den runde dag og den store bag, som man siger. Spøg til side. Vi glæder os til en fantastisk hyggelig aften, og vi glæder os til en fantastisk masse hyggelige timer sammen med dig og fejren fremover, og håber, at vi kan få lidt mere tid til noget ludo, og til at tage på nogle flere ture, hvis vi får tiden til det. Elsker dig, og du er fantastisk smuk og dejlig af en 50-årig at være. Slut herfra. Tillykke med fødselsdagen. Hej. Moin. Hej, din gamle krav. Tillykke med fødselsdagen. Ja, nu ved jeg ikke, om den her hilsen den bliver sendt inden eller efter jeg har bestilt den her dværg. Men hvis det er efter, så vil jeg sige undskyld. Og hvis det er inden, så vil jeg bare sige, så er der noget at glæde dig til. Jeg glæder mig til at fejre dig. Kys.